Hej og velkommen til forberedelsen for vores anden lektion. Dengang handler det om temaet, som er forecasting. Forecasting er baseret på statistiske teknikker. Derfor tænker jeg, at det er en god idé, at vi på alle mulige måder forbereder os på et område, som kan være nyt for nogen, og nogle gange kan have lidt den skræmmende effekt, at noget af det består af matematik. Vores ambition er, at du lærer forecasting teknikker, uden at du behøver at forstå eller kunne alle matematiske teknikker. Du skal altså ikke være en ekspert i statistiske teknikker. Har du lyst til det, har vi et andet fag, hvor man kan bruge det hele semester på at studere statistik. Det der er ambitionen, er at vi forkorter vores læringstid ved at forberede dig på forskellige måder. Det vil sige både via det læsestof du har, og via præsentationen her, og via det Excel-ark, som jeg har udleveret til dig. Det der så er vigtigt, det er, at når vi er færdige med vores anden lektion, så skal du have et niveau inden for forecasting-teknikker, som gør, at du selv vil kunne udføre ganske få basale teknikker og metoder. Men at du mest af alt, når du bliver præsenteret af andre for forecasting, vil være i stand til at forstå, hvad er det for teknikker, de har anvendt, hvad er det for grundforudsætninger, der er anvendt, og hvordan kunne det påvirke den konklusion, som man ser i forecastingen. Velkommen til. Til at starte med, så betyder forecasting, at man kan gå to veje. Man kan benytte sig af talmæssigt materiale. Det er det, vi kalder den kvantitative forecasting. Bogen refererer til, at det handler om tidsserier. Og det har noget at gøre med, at vi forsøger i vores forecasting, baseret på udviklingen i tid, at give et skøn på, hvorledes en given variabel vil udvikle sig. Den variabel kunne være vores efterspørgsel, antallet af medarbejdere, timer arbejdet, produktivitet. Når vi kigger ind i de kvantitative metoder, kan vi igen gå to veje. Enten de rene tidsserier, eller en regressionsanalyse. En regressionsanalyse forsøger ved at tegne en ret linje mellem observationer, som består af en x og en y-variabel. Så forsøger metoden at vise os, i hvilken grad at man med en ret linje kan tegne et forløb. Det betyder altså også, at regressionsanalyse er ikke særlig godt, hvis noget ikke udvikler sig i et ret linjeforløb. Så skal vi bruge andre teknikker. På den anden side, så har vi også teknikker til forecasting, som kan være baseret på mere subjektivitet og mere, så at sige, bløde data. Måske har du selv været med i en fokusgruppe, hvor man samler et antal mennesker med viden inden for et område, og beder dem om at komme med deres vurdering. På baggrund af det laver man en vurdering af, hvad er det for udsagn, som er kommet i fokusgruppen, og hvad vil de sige om den fremtidige udvikling på den parameter, som man er i gang med at studere. Det kan også være eksperter, som alene egenhændigt, for eksempel salgsdirektøren, udarbejder et forecast for den kommende periode. Det kan være markedsundersøgelser. Når vi mødes, skal vi også diskutere mere, hvad er fordele og ulemper ved de enkelte metoder. I denne præsentation har vi primært fokus på, at du forstår, hvad handler de her metoder om. Er du klar? Lad os se at komme i gang.
Det første, der kan være meget godt at forstå, jeg nævnte det sådan set allerede, da jeg nævnte regressionsanalysen. Det er for det første, for at kunne lave god forecasting, er vi nødt til at have det, vi kalder repetitive data. Hvis verden fremover ser helt anderledes ud end det, vi kender i dag, så vil det være svært at bruge de nuværende data til at sige noget om fremtiden. Så rule number 1 i forecasting må være, at vi regner med, at fremtiden byder på en given gentagelse af de data, vi har omkring fortiden. Repetitive handlinger. Her har vi tegnet et skema, som viser forskellige typer af repetitive handlinger. Den første her kan du se. Der har vi en tydelig trend. Der sker altså noget i den her periode. Vi kan også møde undervejs, at der er nogle perioder, der udvikler sig anderledes, men her ser vi en tydelig trend. Den trend kan vi altså bruge til vores forecasting. Du kender sikkert også til sæsonfænomenet. Det er nu engang sådan, at der bliver solgt flest is ved stranden om sommeren. Der er også flest gæster ved stranden om sommeren. Og der er flest gæster ved stranden om sommeren, som har lyst til at spise en is. Der bliver købt flest julegaver omkring julen. Så sæson betyder ekstremt meget for vores forecasting. Er man et detailhandel, er det ikke unormalt, at perioden fra sidste november til slutningen af januar vil udgøre en væsentlig del af årets omsætning. Det skyldes, at vi der har Black Friday, julesalget og januarudsalget. Det er det, vi ser her. Vi ser nogle peaks, som er de sæsoner. Sæsoner i øvrigt behøver ikke være peaks, som bevæger sig opad. Det kunne også være peaks, som bevæger sig nedad. For mange virksomheder er juli en peak, som bevæger sig nedad, for eksempel i produktionsbelastningen. Så er vi cykluser. Cykluser er ofte noget, som vi ser på tværs af længere perioder. Jeg skal prøve efterfølgende at give et klart eksempel på en cyklus, og nogle af jer, som har erfaring inden for det område, jeg viser, vil allerede kunne genkende til det eksempel. Så kan vi have en kombination. En kombination af en trend, i det her tilfælde en opadgående trend, kunne også være en nedadgående trend, og sæson i trenden. Altså, hvis vi har en trend, men på et område, hvor der er sæson, vil sæsonen jo stadigvæk slå igennem trenden. Svineproduktion har altid været et godt eksempel på anvendelsen af cykluser. Jeg er altid født op med analyser, som viser, at i perioder, hvor svineprisen går op, så begynder landmændene at bygge ekstra svinestalde. Det tager noget tid, før de her svinestalde er færdige, men når alle svinestaldene er færdige, så påvirker det udbud på markedet, og det betyder, at svineprisen går ned. Cykluser er altså noget, som gentager sig med et forløb. Her har jeg taget et eksempel, som er kommet fra landbruget selv, så det er altså underbygget af data. Man har altså kigget tilbage i en flereårig periode og fundet ud af, at der er en sammenhæng imellem variabler her. Her, det man finder ud af, det er, at prisen på svinekød og hvede, det følger hinanden i 4 års cykluser. Og det betyder, at Svend Jørgen Jensen fra Finanshuset Demetra er i stand til at sige på det her tidspunkt noget om, hvad han regner med, at udviklingen vil være i svineprisen. Her er et andet eksempel. Det siger, at rapsprisen er tæt forbundet med sojaprisen. For dem, som ikke er helt hjemmevante i svineproduktion, så er sojaprodukter en stor del af det, man fodrer svin med. Det vil sige, at hvis man nu havnede i en periode,
hvor sojaprisen går op, så betyder det, at inputtet på produktionen af en gris bliver dyrere. Det betyder nemlig ikke nødvendigvis, at prisen på verdensmarkedet for svinekød går tilsvarende op. Landmanden kan så afdække sin risiko, da analysen viser, at hvis sojaprisen går op, så går prisen på raps ligeledes op. Så ved at landmanden dyrker raps på sin mark, kan han altså risikoafdække. Kan du mærke allerede nu, hvordan det at tænke i cykluser, det skal give noget viden og forståelse om den branche, man er i? Og at vores forecasting ikke alene handler om at finde ud af, hvad den fremtidige aktivitet er, som bogens eksempler er meget fyldt med, men at jeg i det her eksempel også viser, hvordan det her kan være et input til virksomhedens risikoafdækning og dermed risikostyring, som i øvrigt er en af vores senere temaer. Lad os prøve at kigge på metoden. Glidende gennemsnit. Ideen i et glidende gennemsnit er, at man i stedet for at basere sit forecast alene på den forrige periode, baserer sit forecast på flere perioder sammen. Her er givet et eksempel med et 3 måneders glidende gennemsnit og et 5 måneders glidende gennemsnit. Hvis du kigger på de her data, så skal du fortælle mig næste gang, hvad er det egentlig, der forklarer, at den her stiger mindre end den her gør? Altså hvorfor ender beløbene herover i denne her periode, i de 2 sidste perioder, med at være lavere, end de er herover? Hvis man har mange observationer, så kan mange observationer i virkeligheden tit og ofte bare gøre, at det er meget forvirrende at kigge på det datasæt, man har. Derfor bruger man også tit glidende gennemsnit til at få en bedre forståelse for udviklingen i datasættet. Husk også på, at det er jo ikke altid, når vi laver forecasting, at det handler om at have et præcist forecast for den efterfølgende periode. Det kan også handle om at få en forståelse for, hvad udviklingen i markedet er. For eksempel, hvis vi er i gang med at studere en trend. Derfor kan et glidende gennemsnit give nogle fordele, når vi kigger ind i vores datasæt. Vi kan også begynde at vægte vores glidende gennemsnit. For eksempel kunne vi jo bestemme os for, at den sidste periode skal vægte lidt mere end de forrige 2 perioder. Vi mener altså statistisk, at den sidste periode er lidt mere sigende for den kommende periode end de foregående perioder. Vi ønsker stadigvæk at have de foregående perioder med, da vi også mener, at de indeholder værdifuld viden om udviklingen i forecastet. Det siger sig selv, at de her vægte, som vi har, de skal selvfølgelig give 1, ellers mangler vi jo noget. Hvordan sætter man så de her variabler? Hvem finder på, at det skal være 0,5, 0,3 og 0,2? Se, tit og ofte det man vil gøre, det er, at man vil prøve at gå tilbage i tiden og forsøge at bruge metoden til at se, hvor god den er til at ramme de efterfølgende perioder. Altså vi går for eksempel 12 måneder tilbage i tiden. Så har vi jo nu det, som vi bruger vores metode til at forecaste, er jo perioder, hvor vi har de faktiske tal. Så kan vi på 12 måneder gamle data prøve at kigge fremad og se, hvilken grad ser metoden ud til at stemme. Og der kan vi begynde at forfine vores parametre her. Godt. Jeg tror, du kan allerede mærke det nu. Det at lave forecasting handler om at tage beslutninger. De beslutninger må man tage baseret på sine hypoteser, baseret på sin dataforståelse, baseret på vurderinger fra eksperter, baseret på intuition i det tilfælde, at man mener, at der er trendændringer i gang. Derfor vil jeg bede dig om at overveje 2 ting til vores lektion sammen.
Hvad er egentlig forskellen mellem primært at stole på forecastet perioden før, i modsætning til at have flere perioder med? Og lige så vigtigt, hvad er egentlig vigtigheden i de data, som vi har indsamlet? Og det du skal prøve at tænke på hele tiden, det er, at hvad er det, vi ønsker at bruge vores forecast til? I hvilken grad matcher vores metoder og vores indsamling af data det, som vi skal bruge vores forecast til? Vi havde den anden vej at gå, som var vores regressionsmetoder. Regression lyder kompliceret, men er ufattelig simpelt. Nu skal du prøve at se, hvordan det fungerer. Vi har en række punkter. Det er alle punkterne her med stjerner. Vi skal nu forsøge at se, om vi kan tegne en ret linje, som kunne være en linje, vi kan fortsætte og dermed give et forecast for den kommende periode. Nu skal vi prøve at se, hvordan lægger vi den linje. Regressionsmetoden går ud på, at vi indsamler alle punkterne og matematisk forsøger at beregne afstanden imellem punkterne og den linje, vi lægger. Det skal du se på den næste slide. Det her er koordinatsystem. Det betyder, at vi har to variabler. En y og en x. For det første skal man gerne være sikker på, at der er en sammenhæng mellem y og x. Og at perioden er lang nok til, at man faktisk kan se, at der er en sammenhæng. Der er lavet tonsvis af statistiske analyser, som viser sammenhæng mellem variabler, som er rent vrøvl. Det er rent tilfældigheder. Det kunne have noget at gøre med, at observationsmetoden er for kort, at dataindsamlingen ikke er god nok. Når vi konstruerer linjen her, så får den formlen, som er, at y er lige med a, som er en konstant, plus et eller andet gange x. Der er altså to opgaver for os, som vi skal løse, når vi skal lave vores regressionsanalyse. Vi skal finde ud af, hvad startpunktet er, a, og vi skal finde ud af, hvad den løbende multiplikatoreffekt er, vores b. Her prøver vi at tegne, hvordan det foregår. Her måler vi afstanden mellem hvert punkt ned til den linje, vi lægger. Og tanken er altså, at vi prøver at flytte vores linje frem og tilbage, indtil vi får det bedste match. Måden vi gør det på, er at vi ganger afstanden her, kvadrerer afstanden imellem linjen og punkterne. Og så skal vi lægge linjen på en sådan måde, at totalsummen af det bliver så lav som overhovedet muligt. I mit Excel-ark kan du se, hvordan det foregår. Du kan se formlen. Du kan også se, hvordan at jeg bruger en Excel-formel til helt automatisk, baseret på et antal y- og x-variabler, at beregne hele linjen og lægge linjen, og samtidig give dig nogle statistiske mål for, hvor god linjen egentlig er til at beskrive forløbet. Forudsætningen i regressionsanalysen er fortsat, at repetitionen af den adfærd, vi har set her, vil gøre sig gældende i fremtiden. Derfor ser man også nogle gange, når man laver regressionsanalyser, at man udvælger punkter og siger, at det her punkt det er altså lidt specielt. Det kommer ikke til at ske igen. Bang, vupti, så fjerner vi det fra vores analyse. Det ændrer på linjens hældning, og dermed giver det os en anden forecast-linje, hvis vi begynder at sortere de data, vi har. Og det er meget anvendt. Se, vi kigger hele tiden fremad. Og i øjeblikket er du i gang med at forberede dig til vores second encounter. Men allerede nu vil jeg godt give dig en lille opgave til vores tredje gang sammen. Den opgave handler selvfølgelig om forecasting.
og giver dig muligheden for at gå ud i levende liv og studere en real life case for at få en god idé om, hvad er det, man gør i praksis. Vi kan tage spørgsmål til den her opgave, når vi mødes, hvis der skulle være nogen. Og så husker du måske, at jeg lænede mig så langt ud og gav 5 gode råd til, hvordan man lever sit liv i henhold til operation management teknikker. Se, hvis det nu er rigtigt, at det her fag handler om hele tiden at tænke, evaluere over den måde, vi udfører vores operations teknikker på, den måde, vi planlægger og designer vores måde at arbejde på. Med det fokus at sikre, at vi med så lavt input som overhovedet muligt, kan sikre et så højt output som overhovedet muligt. Men se, hvis det er rigtigt, så burde du jo arbejde efter de her teknikker, når du forbereder dig til vores fag. Derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, hvordan arbejder du med teknikker til at mindske dit input og styrke dit output? Måske kunne nogle af dine teknikker eller din måde at arbejde på give god inspiration og idéer til nogle af de andre. Og tilsvarende kunne andre måske have gode teknikker, input eller innovative metoder, som du kunne lære noget af. Dermed er vores lille teaser-præsentation færdig. Vi ses snart. Ha' en fortsat god dag.